Du er alle sammen, og hjertelig velkommen tilbage til noget mere CSGO Counter-Strike Global Offensive. Global Offensive. Ej, nu stopper jeg med det der. Vi skal spille noget mere, og vi spiller bare noget mere til en deathmatch. Jeg tror lige, jeg tager et episode mere. Nogle episoder mere af det her. Og så spiller vi sgu noget, begynder vi på noget competitive. Men lad os da prøve det andet, og så håber vi kommer ind i en vild bane. Lad os håbe det. Jeg har fået nogle nye våben, som der var en af mine fans, der så synes, han skulle give mig. Nu tror jeg, ramte mit popfilter og sådan noget. Jeg ved ikke, om det vil have nogen effekt. Lad os håbe, vi ikke skal ind i den bane, jeg frygter. Den der store en der. Lad os håbe det. Dust, det er det ikke, så det er godt. Den her bane har jeg spillet rimelig meget. Så den kender jeg sådan forholdsvis godt. Den kan jeg få en okay score, jeg håber jeg. Fordi den er ikke så stor, så der ikke så mange, kan være så mange snipers. All over the place. Autovel. Hvad fuck er dit problem? Nå, okay, nu skal vi ind i office. Ja, det er min yndlingsbane. Fordi jeg er pissegod til den. Jeg er bare simpelthen så god. Det skal også siges, at jeg har ikke spillet i snart en uge nu. Så hvis jeg er lidt rusten og lidt dårlig lige her i starten, så er det sgu nok derfor. Fordi jeg ikke har spillet i en uge. Hvad fuck er deres problem? Sådan der. Skal have den der. Vi har den allerede. Det er kun opvarmning. Bare rolig. Just relax. Kampen begynder om. Nu. Kampen er begyndt. Okay, det var da godt nok dårligt skud, det der. Okay, der var en i det. Hvorfor så jeg ikke ham? Der var sgu da lidt... Ej, hold op med det der. Nej, nu kan jeg selvfølgelig ikke købe noget. Ja, det er flot. Footy med sniper. Okay, nu skal vi altså være vilde, vi skal. Det var ikke engang mig, der fik ham. Desværre. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med min ping. Den flipper fuldstændig ud lige nu. Men det ser ikke ud, som om det hakker i det. Min ping plejer at ligge på 25 eller sådan noget. 25-30. Jeg ved ikke lige, hvad der sker med den. Footy got skill with the sniper. Jeg kunne godt lige bruge et normalt våben her, fordi det går sgu da ikke. Yes. Hvor fanden er folk? Hvor mange er der med? Der er sgu ikke engang særlig mange med, du. Ja. Hvad er chancen? Nå. Nu skal vi i gang her. 2-2. Det var lort, det der. Jeg tager næsten ikke at gå derud. Kan mærke, der er en lige her. Ej, så kom der en der, mand. Fuck, hvor flabet. Kommer her nu. Hvor fanden blev den hund af? Det var reflex. Ah, det kunne altså godt gøres bedre, det der footy. Jeg kan godt mærke, at jeg ikke lige er helt, helt klar her. Desværre. Ej, nu glemte jeg at købe det der andet våben der. Det her våben, det er lort. Det er sådan en auto-fuckis. Eller det er det ikke engang. Okay. Jeg skal bare lige kigge mig tilbage der. Jeg skal have den der. Det er våben, jeg er bedst med. Lige nu. Lige nu. Right now. Psst. GG. Hold op med det der. Det går ikke skide godt. Det vil jeg gerne være indrømme at sige. Jeg skal fandme ikke derhen. Jeg skal fandme ned med ikke derhen. Hvor fanden er alle folk henne? Kommer ind her. Jeg skal altså kigge mig lidt mere tilbage også. Det må jeg huske.
Vi har en crap score. 4-8. Ah, det er faktisk, det kunne også være meget slemmere ud. Wow, der var mange der. Så gik jeg i panik. Agurk. Shit, han var hurtig ham der. I don't got the reflexes. Hvorfor gik det så lang tid, før han tog sit våben ned, mand? Det så I godt. I har vidner på det. Ej, pis. Jeg havde... Tak, mates, mand. I reddede lige mit liv der. GG, mand. Hå. Hvor er jeg god. Vi skal fandme ikke stå her, der er snipers. All over the place. Ja, nu begynder der at gå en lille smule bedre. Lille bitte smule, siger jeg. Hvor var det... Var det ikke en teammate, det der? Jeg synes bare ikke, jeg kunne se det, kunne se det der blå der. Nå. Så ikke engang jeg fik ham. Oh, vi skal huske at reloade. Before it gets very bad. Vi får ekstra point her nu, når det er vores åben. Ah. Green kill. Ah. Oh, vi skulle lige lidt det her. Det går stadig ikke sådan super godt. Good one. GG. Vi går ham nu. Hvad gør vi? Jeg vil ikke den vej. Anden plads nu. Nå, nå. Se så. Ja, ja. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der. Der gik jeg fuldstændig... Jeg kunne bare stikke ramme ham der. Ja, ja. Bonus. Bonus. Hvad sker der for mig, mand? Jeg er fuldstændig væk der. Det var refleks. Slap af, mand. Ah, nu er min penge nogenlunde stabil. Wow, slap af. Jeg er med dig, mand. Ah. Ah, det er stadig. Vi skal op på en plusscore, før jeg er til thrash. Så jeg kunne se en der. Han lægger sgu lidt ham der. Ah, det er altså ikke så godt det der. Altså, fuck, er han et problem? Who is... Oh, der var flex. Faktisk ikke noget, om der er friendly fire på. Fik jeg lige to der. Og så døde jeg. Ja, vi begynder snart at nærme os den plusscore. Ej, nu glemte jeg fucking at købe det lortevåben. Skal vi rende rundt med shotgun her? Det bliver skide godt. Hold op. Ja, ja. Ja, ja. Fuck. Ej, så var der en bagfra, mand. Jeg er faktisk rimelig nøjere end den her. Der er knald på den. Det er så ufortjent. Useriøst. Og ufortjent. Ufortjent. Det lyder sgu da helt vildt mærkeligt. Jeg ved bare ikke, om det er mig, der lige siger det på en sjov måde. Det er det. Det hedder det der. Hold op med det der. Good one. Hvorfor dræber jeg ham ikke sådan en der? Det skal altså bare... Han skal bare dø der. Han skal bare flække, som han skal. Nu skal vi... Hold op med det der. Okay, vi er klar. Jump out! Ej, det var helt skævt det der. Nå tak, nu har vi sgu da... Nå, den er tæt på den her.
tæt på den anden. Den prøver vi sgu lige. Åh, jeg havde de her store steder her, fordi så... Så er de der sniperne. De er der. All over the place. Åh, der stod sgu der en der. Kan sgu ikke bare komme sådan der? Hvor er mine venner? Eller mine... Hå! Headshot, motherfuckers! Kom de alle bare der. Jeg vil ikke være sniper. Hold op med det. Swimming out your name. Åh, fuck helvede, mand. Fordi jeg kiggede over på min anden skærm, det kunne I ikke lige se. Ej, nu skal vi være sniper. Piss. Sådan der. He's down. Wild in the wildest dreams. Piss. Jeg var aldrig klar på ham. 10 sekunder. Tak, mate. Hvem er terrorist? Det er dem, desværre. Nå, vi fik en 1926, det er ikke en særlig god scoring, men det var altså den her episode for i dag. Jeg ved godt, de er lidt korte på en måde. Normalt så plejer jeg at filme som 20 minutter, omkring 12 minutter har jeg nu. Men jeg vil sige tusind tak, fordi I så med her. Episode 4 er det nu, tror jeg. Men ja, vi ses. Hej hej.